Tænk at jeg engang troede børn blev dygtige. Hvis bare de var der længe nok. Ikke så meget rundkreds, det er for flygtigt. Det handler om at nå til tops. Når I lyttede, var det mest til mig. For jeg var bange for den digitale vej. Så I fik nok og sendte mig videre på min egen vej. Hvorfor går vi rundt og tror det er så svært at lære børnene selv? For de har masser af idéer. En lejende tilgang giver en masse held. Mod på at prøve, lyst til at øve. Vi ser dig som du er, for i cyberspace kan du lære mig. Både om Minecraft og Heyday, virkelighedens medieleje. Så freestyler jeg.